Det er fredag, klokken er 16:30, og det er tid til, at vi kører lidt live. Og der er fundet det her bæst frem. Det er Claus' båd, som har stået stille virkelig, virkelig længe. Så den skal igennem en større ombygning, og det glæder mig helt vildt meget til at komme i gang med. Jeg skal bare lige starte mit system op, og så har jeg faktisk fundet ud af, at mit kamera i dag har fået nogle rigtig fede funktioner. Fordi at det synes man, at vi kan køre live på YouTube også, så det kan vi måske prøve at lege med næste gang. Nu skal jeg lige have startet mit system op. Så vi kan komme i gang. Sådan der, og sådan der. Så kan jeg nemlig se, hvis I skriver til mig derinde, så dem, som ser med på Facebook, de kan skrive, og så kan vi snakke sammen, hvis det er. Jeg kan se allerede, at Joachim er der på, så det er super fedt. Hej med dig, Joachim. Nå, lad os komme i gang. Det her, det er Claus' gamle, jeg tror, det er en oldgammel Kyosho-båd. Og det er med et gammelt 27 MHz anlæg, så den har stået stille måske i 5, 6, 7, 8 år, eller en helt vildt lang tid i hvert fald. Og den kunne jeg godt tænke mig at roe lidt ved, så jeg har fundet sådan en godtebakke frem her med lidt forskellige ting i, noget nyt serve, noget to farlator, et par brushless motor, to styks, fordi jeg regner med at bygge to styks i båden, så det ville være virkelig, virkelig fedt, hvis det kunne lykkes, men... Altså, det er jo sådan, som det plejer at være, når vi råder med sådan nogle ting, så altså, kan det gå galt. Jeg kan se, at William er med derude, så hej med dig, William Kotal. Og lad os stille og roligt komme i gang med den her båd. Jeg kunne lige se på mit kamera, at der er kommet et par fede muligheder, så det skal jeg lige have rodet med. Det må vi se, om vi kan gøre på næste fredag. Det ser ud, som om vi kan køre live på YouTube også, så det kan jo være, at det fungerer en lille smule bedre der med kommunikationen frem og tilbage. Og så bliver jeg kaldt den smukke fyr Mikkel Hansen. Og tak for det, Mikkel. Og Andreas Jacobsen skriver hej, så hej med dig, Andreas. Lad os komme i gang. Vi skal først have strippet alt det gamle ud af den her båd, så lad os stille og roligt få det flået ud. Claus' gamle speedbåd her, den kan ikke have sejlet ret meget. Den ser en smule sørgelig ud, så jeg tror lige bare, at måske den har været en tur i saltvand eller lignende, så er den nok død deraf. Og så tror jeg, at den har holdt stille i hvert fald 5-6 år. Så lad os da få flået alt det gamle, kedelige, oldnordiske elektronik ud, og få banket noget frisk, noget nyt, noget hurtigt i. Og så må vi finde en måde, hvor vi kan få det her afprøvet på. Det er jo sådan lidt svært at afprøve, både lige herude, men så må vi skulle tage ud til en sø, og så få den smidt i vandet. Jeg regner ikke med, at jeg skulle genbruge noget af alt det her, så det bliver bare klippet op. Sådan der. Sådan der. Af med alle tingene. Og så burde man faktisk kunne hive hele for en anden bakken med alt det gamle elektronik. Jeg skal lige have en tænde med af også. Sådan der. Wow, der var den gamle bakke med den gamle farlator, den gamle 27 MHz modtager, den gamle servo i. Og det skal vi lige have renoveret. Der skal en ny, frisk Metal Gear servo i med lidt speed i. Og så skal vi selvfølgelig have... de her gamle kulmotorer her ud af båden, sådan at vi kan få et par hurtige brushless motorer i. Det er sjældent, jeg bruger nyt grej til de her live-videoer. Det er altid sådan et gamle tossegrej, jeg har liggende, men, og det er det også med motorerne i det her tilfælde. De er dog ens. Jeg er dog blevet nødt til at finde et par nye farvelatorer frem, så det må vi tage, som det kommer. Jeg kan sige, at jeg er godt i gang med spørgsmål, og ingen så fedt. Ui, der er mange, jeg kommer til at springe over, så sorry for det. Lad os prøve at se her. Joachim Puhl spørger, om jeg bygger båden til mig selv. Nej, det gør jeg ikke. Det her, det er Claus' gamle båd, så den skal Claus da have glæde af igen, når jeg er færdig med at bygge. Så kan jeg se, at Lukas og Jonas skriver hej, så hej med jer, Lukas og Jonas. Og Jakob Fischer skriver, kunne være så fedt med at få en butik i Sønderjylland. Jamen, det vil jeg da heller ikke afvise. Det ville da faktisk være rigtig, rigtig fedt, Jakob. Og det kan da også godt være, at vi skal arbejde lidt på det. Det ved jeg da ikke. Det vil jeg da slet ikke afvise. Nå, lad os lige få løsnet alt det gamle gummi, der sidder hernede til at gøre båden vandtæt. Det er sådan helt mørnet op, så det ryger altså af. Og så må jeg lige tætne det med noget fedt, eller hvad vi ellers skal finde på. For det her, det går altså ikke. Så jeg skal lige have de her gamle styrepinde hævet ud. Sådan der. Det kunne faktisk være lidt sjovere for jer at komme herop og sidde, tror jeg, i dagens anledning. Så jeg tror egentlig lige, at jeg klasker jer herop, så kan I lige følge lidt med, når jeg står og laver båd. Alt det her, det er sådan noget gammelt gummi, der er brugt til at gøre båden vandtæt. Og det er sådan helt mørnet op, så det ryger altså ud. Det er ikke meget værd mere.
Man kan gøre det, at man fylder godt med fedt ind i her. Der er jo sådan nogle, pinde, som løber på tværs og ind til at styre roret med. Jeg zoomer lige en smule mere ind til at styre roret med, og der kan komme lidt vand ind den her vej. Heldigvis er elektronikken hævet en lille smule op, og på den måde sikret for vand, og så er der lidt andre muligheder, vi kan bruge også for ligesom at prøve at sikre det en lille smule mod vand. Nu løber vi det igennem, og så tager vi det bare stille, stille og roligt. Så skriver William, hvad er dit yndlings RC-produkt? Det er jo faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg begynder lige at skrue motoren ud her, William. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Men det svinger rigtig, rigtig meget. Især om vinteren, så synes jeg, at de her RC-tanks, de er super fede. Man kan ikke lave så meget andet om vinteren, end at køre bil udenfor og offroad og lignende. Det er alle hurtigt smattet, så det bliver det ikke til. Men jeg synes faktisk, at RC-tanks gør det rigtig, rigtig godt, så dem er jeg ret glad for. Jeg skal lige have det her over løsnet. Men om sommeren er jeg også glad for, især modelflyverne. Det er rustet fast, det her. Jeg ved, om jeg nogensinde får det ud. Men især om sommeren er jeg også ret glad for modelflyver og helikopter, så det svinger altså sådan lidt. Jeg skal lige se, om jeg kan få den her op. Det kan jeg godt nok. Jeg må finde en anden måde at løse det på. Men det svinger altså lidt, William. Jeg er sgu glad for at flyve om sommeren, men det kan jeg ikke rigtig om vinteren, fordi det blæser det for meget, og man kan heller ikke rigtig køre med bilerne, der er alt for mudret. Så om sommeren er det klart bil og model flyver. Om vinteren er det lidt mere tanks og både, hvis det er til det, er ikke så meget både, men altså, som mest tanks, vil jeg sige, om vinteren. Det er sgu meget morsomt. Det kan jeg sgu godt lide. Lad os prøve at se her. Andreas skriver, mit Lipo 3S5800 har en celle 2, der er død. Jeg har lavet et adapterstik, så jeg kan lade på en af cellerne. Kan man det, eller går det galt? Mit svar er nok, at man skal passe på med at rode med lipo-batterier, hvis det er, så man ikke ved, hvad man gør. Det kan meget, meget nemt ende galt, så det er altså ikke noget, at jeg vil anbefale, at man begynder at rode med, hvis man ikke ved, hvad man gør. Hvis man laver bare en lille fejl på sådan en lipo-batteri, så kommer det til at koste ikke kun batteriet, men det kan altså gå grueligt galt. Der er ret meget energi i sådan nogle lipo-batterier, Andreas, så hvis man får det nosset op, så risikerer man simpelthen, at tingene der kan gå ild i det. Og det er ikke særlig sjovt. Jeg har engang set en lipo-batteri med ild i, og det er altså ikke noget, man lige fik slukket igen. Så jeg tror, hvis der er en celle, der er død i en lipo-batteri, så bliver man nok nødt til at gå den lange vej og så få det kasseret. Så kan I se, at jeg lige har fået et fif fra Jakob Berlin. Han skriver ved det 40. Det tror jeg også lige, jeg er nødt til at prøve at give en Jakob, men den her båd, den har stået stille virkelig, virkelig længe, så jeg er ikke sikker på, at bare lidt ved det 40 nok. Så jeg tror, man skal have gang med noget vold. Jeg kan se, det begynder at hjælpe en lille smule på tandhjulet hernede. Det er næsten på vej ud, så jeg håber lidt, jeg kan skille den ad den her vej i stedet for. Der skal rykke lidt i det, for jeg vil gerne have motorerne op, sådan at vi kan få bygget de her brushless motorer i. Og det her, det skal altså lige lidt vold til. Sådan der. Sådan der. Det er altså stået stille virkelig, virkelig længe den her, så det er altså ikke noget, man lige får skilt ad. Lad os prøve at se, om vi kan bruge lidt mere vold til det tandhjul hernede. Så skal jeg lige se, om jeg kan få det af. Det ville altså være nummer 1, hvis det var muligt. Selvom, det kan sgu godt være, at vi skal give for tabt, og så få givet den det med det 40 der. Jeg tror, det kom der. Det kom lige præcis her. Lige på et hængende hår. Og kan vi så få trukket det her ud, eller hvad kan vi gøre? Jeg skal lige finde ud af, hvad fanden vi kan for at få skilt det her ad. Jeg tror næsten, at jeg vil smide jer herover igen. For nu skal vi se, om vi kan få hele stævnrøret her skruet fra hinanden. Så bliver jeg nok nødt til lige at løsne hernede ved roret en gang. Løsne. Og så kan man række den her op. Jeg ved, at man så kan hive det her ud helt fra hinanden. Så prøv at se her. Så skal vi se, nu går det nemlig fra hinanden det her. Så af, og så lidt til siden med stævnrøret. Og nu burde man faktisk kunne få hele røret ud af båden. Det er helt fuldstændig irret sammen. Det var godt nok en rimelig lang, sej kamp. Så kunne vi faktisk også få motoren ud, kan jeg se. Sådan der. Og så skal jeg faktisk lige have drejet de her sådan lidt. Vi skal også lige have taget på flere spørgsmål, det skal jeg nok lige gøre. Man skal lige have det her drejet lidt væk fra hinanden, så at vi kan få alt det her motorgrej ud. Det er som sådan en puslespil, den båd her jo.
Så skal jeg løsne noget herinde, kan jeg se. Så skal jeg nok lige tage et par spørgsmål, drenge. Jeg skal lige have alt motorgradet herud. Sådan der. Og forhåbentlig, når den her skruer af, så kunne vi faktisk få pillet motoren ud. Lad os prøve en gang. Åh, det giver altså sved på panden, det her. Wow! Der kom det, men jeg kan godt se, det er helt jæd hernede. Så kan vi få smidt skroget lidt til side. Nu kan vi komme i gang med at arbejde på motoren. Lad os tage på spørgsmål mere hernede. Jeg kan også se, at jeg kom til at springe en hel masse over, så sorry, dreng. Hvis der er noget, jeg lige skal have svar på, så må jeg lige skrive igen. Mikkel Hansen spørger, hvor hurtigt kører stealth-modellerne? Det er sandt. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, Mikkel. Der er jo to forskellige modeller af stealthen, og den ene kører ca. 35-45 km i timen, altså hvad for en batteri, man bruger. Det er standardmodellen. Og så findes der den her brushless-version. Og brushless-versionen er noget hurtigere. Den kan komme helt op på den anden side af 60-65 km i timen. Og der går det altså rigtig stærkt, så man skal også vide, når man kører så stærkt. Hvis man kører galt, så kommer det helt sikkert til at koste stumper, uanset hvilken bil man kører med. Hvis man rammer noget med så høj hastighed, så er det dømt til at gå galt. Så skal jeg se, der er lidt specielle tandhjul her. Det må jeg lige prøve at se, om jeg kan finde nogen til næste gang med de her lidt større tænder på. Eller vi skal finde på noget andet motorværk. Jeg kan nok godt finde nogle tandhjul med lidt større tænder på. Jeg er bange for, hvis vi kommer på rigtig hurtigt brushless motor på, at det her gearing, det ikke længere spiller. Så der må jeg lige finde en løsning på det til at starte med. Der kan vi i hvert fald få motorerne fastgjort i motorholderen og få skiftet elektronikken i holderen. Altså, vi skal have en ny servo og et par nye regulatorer lagt i. Og så kan vi lige prøve at starte det op en gang. Vi kan nok ikke få gearingerne monteret i dag, fordi at jeg skal lige ud og have fundet noget tandhjulsværk, der passer på motoren her. Og jeg kan også godt være, der er andre løsninger, vi skal kigge efter. Der er flere forskellige muligheder. Så skal jeg i hvert fald lige have de gamle motorer skruet ud af holderen. Sådan der. Og så de her aluspiraler, der sidder her, de er altså ret vigtige, fordi det er altså det, man bruger til at køle motoren med. Der løber simpelthen vand igennem, så de skal ud og genbruges på de nye motorer. Dem her, de kommer til gengæld i skraldespanden. Lad os se, hvad I skriver herinde. Jerry skriver, holder du aldrig ferie? Jo, det gør jeg, Jerry. Om 14 dage, så tager jeg på ferie. Så næste fredags live bliver den sidste i den her omgang. Skal jeg slukke her? Ikke i dag, men næste fredag, hvor vi forhåbentlig gør båden færdig, bliver den sidste i den her omgang, og så kommer der nok lige 14 dages pause eller lignende, og så kommer vi selvfølgelig på igen, så kan vi måske finde på et nyt koncept, hvor vi kan finde på andre tossede ting. Det kan godt være, at vi ikke længere skal lave nu er det Claus' båd, jeg er ved at lave. Jeg har lavet andre forskellige ting. Jeg kan huske, at lave noget for en sniper for Mikkel, og en ræve for Niels, kan jeg huske. Der er flere forskellige ting, vi har lavet gennem tiden her efter påskearrangementet. Det kan også godt være, at vi efter sommerferien skal finde på noget nyt. Jeg kunne se, at mit kamera havde fået noget YouTube-halløj. Så det skal jeg have leget lidt med også, hvad katten det er for noget. Nå, lad os få skruet lidt motor fast i motorholderen. Sådan der. Og det her, det er sådan et par brushless motor. De kommer faktisk fra stealthen af. Jeg tror, det var Mikkel Hansen, der spurgte, hvor hurtigt de kører. De her, de er faktisk et par stealth brushless motor fra en ældre model stealth. I dag er det blevet lyseblå, og motoren er blevet en lille smule mere opdateret med lidt mere power i. Så det her, det er fra en ældre model. Så dem havde de liggende, dem kan vi bruge i Claus' båd som sådan en form for projekt. Sådan der, og sådan der. Jeg kan godt se, at jeg bliver næsten nødt til lige at... Jeg kan ikke justere på motoren herinde i forhold til tandhjul her, så det der nok ender med at blive, det er, at jeg faktisk skal have boret de her huller op til noget 5 mm hul, tror jeg. Så det må jeg lige finde en løsning på. Jeg har ikke lige et 5 mm bor herinde, men det må jeg lige få gjort til næste gang, sådan at vi kan få monteret tandhjulene fast på gearingen her. Vi skal i hvert fald ud og have den skudt af. Når vi ikke kan justere motoren inde på tandhjulet herinde, jamen så bliver vi nødt til at gå med den størrelse tandhjul, som der er fastlagt. Selvom de måske er lidt for store, så må vi holde ekstra meget øje med varmen i gradet. Jeg tror lige, har jeg noget smør og olie herinde, fordi jeg tror godt, at den her kunne bruge et ordentligt skud fedt. Selve aksen her, hvor at skruen løber i, den tror jeg ikke har været smurt nogensinde, så den kunne nok have godt af en gang fedt og olie. Så der løber sådan en aksel. Det vælter bare med i og salt herindefra. Så den får lidt ordentligt skud olie, så vi kan tjekke, at det løber som det skal.
Sådan der. Godt i med det, og så kan vi lige proppe det godt i hernede. Sådan der, og aksen hele vejen igennem. Øj, det mærkes allerede meget, meget bedre det her, det kan jeg godt fortælle jer. Øj, det er også blevet helt sort olien allerede, alt det rust, vi har lagt ned i. Nå, lad os tage et par spørgsmål mere. Joachim skriver, idé, byg bil eller kamprobot fra bunden af. Det kunne være et vildt sjovt projekt. Ja, det kunne da godt være. Jeg er ikke sikker på, at vi lige kan klare det sådan på 3 kvarter. Så det bliver sådan et 3 måneders projekt. Det kan jeg sgu også godt blive. Det går hen og blive lidt langfunken, Joachim. Men det kan jeg da ikke. Det vil jeg da ikke afvise. Og så skriver vi, at jeg kunne tale, hvilke kamera bruger du? Jamen, det hedder sådan et Mevo-kamera. Det ser faktisk sådan her ud. Jeg har et ekstra af dem liggende her, så jeg lover lige at lege lidt med det her YouTube næste gang. Hvis der er nogle flere fede funktioner, vi kan bruge der, så skal vi da helt sikkert have det med. Stævnrøret ser ud, som om det faktisk kører ud nogenlunde, så det tør jeg faktisk godt komme tilbage i, og så kan jeg montere gearingen på plads i igen. Inden jeg gør alt det her, så bliver jeg nok nødt til lige at have motorerne monteret godt nede i båden. Jeg tjekker bare lige, at alt det her, det spiller. Sådan der. Så der skal gearingen, eller tandhjulet skal faktisk på herude, og når motorernes aksel kører rundt med gearet på, så kører det gear her rundt, og så kører den her lille medbringer rundt herude, som så tager fat i skruen af båden. Det ser lovende ud, det her. Der er en ting, vi lige skal nå igennem i dag også. Det er nemlig, når man monterer 2 fartregulatorer i samme modtager, så er der altså lige nogle ting, man lige skal huske på, for at man undgår at brænde elektronikken af. Så det tager vi lige om lidt. Nu monterer jeg lige det her, den her blok med motor tilbage ned i båden, sådan at det i hvert fald lige er klaret. Så den skal jeg have lukket ned. Sådan der. Og på plads, så skal jeg have... Det er måske faktisk nemmere for mig at skrue den her lille motorholder i først herovre. Sådan der, og så skal jeg lige have et par af skruerne med skive på. Sådan der, og sådan der. Og er der nogen, der skal på sommerferie? Nu skrev Jerry omkring sommerferie. Jeg vil egentlig gerne høre, hvor I skal hen på sommerferie, drenge. Og især dig, Jerry, som kom med spørgsmålet, der vil også gerne høre, hvor I skal hen på sommerferie. Er der nogen, der har nogle spændende sommerferieprojekter? Og eventuelt nogen, der skal have bilerne med på sommerferie, så vil jeg også gerne høre det. Det vil da være super fedt lige at få med. Det er jo sommerferie, det er sådan et, hvor man kører med biler og hygger sig, ikke? Det er sådan en rigtig RC-periode, hvor man kan få lov at bruge lidt ekstra tid på at rode med tingene. Hvis nogen, der har nogle fede sommerferieplaner, vil jeg sindssygt gerne høre dem. Så skal jeg lige have de her motorer monteret ned i båden, så det bliver lige skruet fast hernede. Så skriver Christian Madsen. Jeg kan se, at den hopper lidt frem og tilbage med spørgsmålene, så det er virkelig ked af, drenge. Hvis der er nogen af jer, der ikke får svar på jeres spørgsmål, bare lige skrive igen, så skal jeg nok lige tage den. Men Christian Madsen skriver, har I både til saltvand? Og det er faktisk, nu er det et meget relevant spørgsmål, Christian, men generelt nej, så er modelbåde kun til ferskvand. Og det er de, fordi at... nu ved jeg ikke, om du nåede at se det, men jeg tager lige ud igen, så kan du faktisk få lov at se, hvad det er, jeg mener. Fordi at motor og elektronik er kølet af vandet. Der kommer ikke ret meget luft ind i en båd, Christian, og derfor bliver gradet lynhurtigt meget, meget varmt. Så har man løst køleproblemet på motorerne med sådan en spiraler her. De skal faktisk sidde herude. Jeg kan egentlig godt montere dem på nu. De sidder sådan rundt om motorerne her, hvor der løber vand igennem først den spiral her, og så over i den anden spiral, og så bliver det spyttet ud af båden side. Og hvis du kigger hernede bagved, så er der sådan en slange til at tage vand op med. Så der sidder sådan en lille pick-up herude, som tager vand ind og kører det ind igennem de her spiraler til at køle. Både elektronikken, som har noget specielt køling på, men også motorerne. Og når det bliver varmt, og det er saltvand, så bliver det bare noget rigtig lort, det kan jeg godt fortælle dig. For det blokker simpelthen saltet. Det kan ikke... Altså når vand bliver varmt, så fordamper det. Men det gør saltet ikke, så saltet ligger bare tilbage som sådan noget, nærmest som sådan noget sand inde i rørene. Og på et tidspunkt ret hurtigt faktisk, så blokker det faktisk for flowet. Så kan det ikke længere komme vand igennem rørene, og så bliver motorerne helt vildt varme, og så brænder det simpelthen af. Så bådene kan egentlig ikke sejle i saltvand, fordi at de i løbet af meget, meget kort tid ingen køling får. Så det er egentlig ikke... Det er egentlig ikke elektronikken, der sådan halter, det er mere kølingen, der er et kæmpe stort problem. Så det her med, at man lige kan skylle båden bagefter for at undgå, at der er salg i systemet og sådan noget, det går altså ikke. Det er,
det går altså lynhurtigt, når der kommer salt i vandet, og det er varmt, og køling ikke fungerer, så bliver motoren mega, mega varm, og så brænder det af. Så det er simpelthen på grund af, at motoren ikke kan få køling, at der ikke rigtig findes både til saltvand. Så der godt er nogen, der skriver alligevel, at man kan, hvis man husker at skylle dem godt og grundigt, og man sejler meget forsigtigt og lignende. Men det går altså ikke. Modelbåde, det er til ferskvand kun, desværre Christian. Nu skal jeg lige have de her... motorskruer spændt godt fast, og der kan man se, der ligger de spiraler, der skal have køling. Så kan jeg lige have motoren skal lige monteres tilbage ned i båden, og så skal vi have rigget noget fartregulatorværk til os. Lad os tage et spørgsmål mere. Ømer skriver hej, så hej med dig, Ømer, og så skriver Joachim, skriver, at han havde racedrone med i at flyve til Tisvilde. Der er nogle nye regler på droneområdet, så det er noget med at have et dronetegn. Det skal man jo tage nu her, inden man må flyve. Og så, hvis man har taget sådan et, og ens drone vejer under 250 gram, så må man faktisk godt flyve uden for bymæssig bebyggelse, uden at søge tilladelse. Og det er fedt. Så Jeff skriver, at jeg er på tur til Fyn og Jylland i telt. Nå, det lyder meget fedt, faktisk. Jeg ved ikke, om I så videoen for næsten en lille måneds tid siden nu. Men der var jeg også i telt med drengene nede i Belgien. Det var faktisk et race dernede. Det er også meget hyggeligt at sove i telt. Nu skal jeg lige have det her spændt godt op, sådan at vi kan få motorens holder monteret pænt på plads hernede. Yes, sådan der. Er der forresten nogen, der siger Tour de France, og rytterne er ved at være i mål, eller hvad man går det derinde? Den skal lige drille lidt, den her. Jeg må simpelthen lige have en lille skruetrækker på, kan jeg se. Den bliver lidt loren, den her. Den skal jeg så lige have spændt godt op. Sådan der, og ja, der skal lige have en skrue mere. Jeg kommer her, så vi kan få motoren spændt godt på plads i båden, og så skal vi lige have rigget noget fartlaser til. Og det er, som jeg snakkede om tidligere, når man begynder at rode med to fartlaser på en modtager, så er der altså lige nogle ting, man skal igennem, og den tager vi lige. Den er lidt smadret i kæven, den her skrue. Må hellere lige få den skiftet ud til en anden. Jeg skal lige have det hele rykket fra hinanden her. Sådan der. Yes. Ja, det driller altid lidt, det her, ikke? Men ja. Sådan der. Kan vi lige tage et par spørgsmål mere? Jeg skal lige have den her skrue ud. Lad os tage på spørgsmål mere. Jan Hammer skriver, det ser del med godt ud, Tomme. Du styrer. Ja, tak for det, Jan. Det er, vi kan godt lige tage, hvad vi laver. Det er Claus' båd, som har stået stille virkelig, virkelig længe. Og det var med gamle kulmotor i. Og dem har vi naturligvis skiftet ud, fordi når vi går i gang med at lave sådan et projekt som det her, så skal der selvfølgelig noget power på. Og nu skal jeg lige have den her skrue spændt godt på plads. Der skal selvfølgelig noget power på, og det betyder, at vi er ved at bygge et par brushless motor i. Det er et par gamle brushless motor fra en Stealth brushless, eller to styks faktisk. Der er godt nok lige nogle måneder imellem. De er helt ens i omdrejninger, men sådan i udseende er de kun næsten ens. Den ene har lidt blødere ledning end den anden. Men så længe spæks på motorerne er som de skal være, så tror jeg, det går. Så hernede ligger der nu et par brushless motor. Vi har fået rigget vandkølingen til, vi skal lige have stævnrøret i og hugget op med gearingen, så det skulle spille. Det har fået godt med smør, fordi det stævnrøret her, så vi skal lige have linet op med holderen herinde. Prøv at se, om jeg kan få det til at fange. Yes, sir. Yep, der. Så skal jeg lige have noget lejeværk tilbage på plads hernede i og have gearingen spændt i. Og der havde, jeg tror det var Brian tidligere, der havde et godt fif med ved det 40. Det er noget, jeg har ikke lige noget ved det første under herinde, Brian, men det var faktisk rigtig godt fif. Hvis det hele er rustet sammen, så må man se, om man ikke kan få det op og spille med en gang rustløsner der. Jeg skal lige have gearet her monteret i. Sådan der. Yes. Og så skal jeg have skruen til at spænde det hele fast. Hvor fik jeg gjort af den? Jeg burde selvfølgelig have taget en bakke til at have det hele i, men det fik jeg selvfølgelig klaret i dag. Det var her skruen, så den skal jeg lige have spændt i. Sådan der, og så går vi lige i gang med at få skiftet serven og fartlaserne ud, så vi kan få det her
Det her mysteriet løst med, hvad man gør, når man skal have to farvelæsere til en modtager. Så nu spiller det hernede. Nu kan jeg dreje på gearet, og så drejer skruen heroppe. Eller propellen, når man, hvad man nu vil kalde det. Skruen, tror jeg faktisk, det hedder i modelbådssprog. Det var sådan en stor operation at få skiftet de to motorer dernede. Lad os komme i gang med kassen her, hvor både en gamle modtager og farvelæser sidder i. Og jeg har faktisk ikke nogen specielle bådregulator liggende, så jeg skal lige prøve at se, hvad katten jeg kan gøre for at køle dem, om jeg skal sætte en blæser i, eller hvad jeg skal gøre. Den gamle kulregulator, der kan man se her, jeg skal lige have den her pillet ud, så skal jeg nok lige vise den gamle kulregulator. Der er nemlig lavet vandkøling på den, sådan at man kan holde den kølig, når man sejler rundt derude. Sådan der. Så der kan man se, der er faktisk plads til, at man kan køre noget vand igennem her. Så oven på fætterne, som sidder hernede, så er der sat sådan en speciel kølemodul på, hvor man har mulighed for at køre noget vand igennem for at holde farvelatoren kold. Men jeg har ikke et par specielle bådregulatorer til brushes, så der må vi lige finde en eller anden løsning. Her i holderen til elektronikken, der skal jeg lige have monteret en ny servo. Den gamle servo, den ryger altså ud. Og der tror jeg vil tage en PS10 XT servo og montere i. Det er sådan en rigtig lækker servo, den her. Så den ryger i. Sådan der. Og den skal egentlig bare lige spændes fast med et par skruer. Og når den er i, så kan jeg faktisk skrue hele bakken her tilbage ned i båden, sådan at vi kan få monteret et par brushless regulatorer. Der skal vi også have lavet nogle stikker lige. Det er jeg ikke sikker på bliver i dag. Det er klokken, den er ved at være 5, så jeg kan i hvert fald lige få rigget de to farvelæsere til. Sådan der. Og så skal jeg lige have hele bakken med elektronikken skruet på plads ned i båden igen. Hvis jeg lige skal have de skruer til at montere dem fast med. Sådan der. Op med båden på holderen. Vi har talt på spørgsmål. Lukas skriver: "Hej Tomme, min bror har sådan en X-drone, og den ene motor er gået i stykker. Er det noget man kan komme ind og skifte i Herlev, og pris?" Ja, det kan man sagtens. Vi har reserve til X-drone dronen. Så det kan man kigge ind. Jeg tror en motor koster 50-100 kroner at skifte eller sådan noget. Det er ikke specielt dyrt, så det kan man godt. Og de er på lager herinde som reserve i hvert fald lige nu, så få endelig din bror til at kigge ind forbi, så vi kan få hans drone ud at flyve igen. Sådan der. Jeg skal lige have skruerne til at spænde bakken her fast nedmonteret i båden. Sådan der. Og whoop. Sådan der. Så har vi en enkelt skrue, der havde gemt sig deroppe. Så er vi ved at være igennem med motor og ny servo. Så skal vi til fartregulatorerne. Og der har jeg fundet et par nye frem. For jeg havde faktisk ikke nogen brugte stående, og det er meget, meget sjældent, at jeg bruger nye regulatorer, når vi laver de her fredagslejre, eller nye ting, når vi laver fredagslejre. Det skulle gerne være sådan noget med, at vi kan stå og hygge med de ting, vi har herinde. Har dog ikke nogen nye regulatorer, så det er sådan lige at pakke et par nye op. Jeg har valgt sådan et par 30 ampere her. Jeg håber faktisk, der er power nok i. Bådene bruger normalt ret meget strøm, så det er noget, man skal være lidt forsigtig. Men de var billige, dem her, så jeg krydser fingre for, at det kommer til at holde. Altså må man sejle lige lidt mere forsigtigt, ikke? Op med dronerne, op med regulatorerne, og ned på plads med dem. Og her er de to styks fartregulator, som jeg håber, jeg kunne finde plads til hernede på den ene eller på den anden vis. Og det ser faktisk ud som om, at de lige præcis kan være her. Prøv lige at se, hvor lækkert det ser ud. De kan lige præcis være hernede i. Fedt, mand. Så lad os få dem monteret i, og der følger lidt dobbeltklæbende tape med. Et eller andet sted, der og der, som jeg lige tror, jeg monterer dem med. Sådan der og sådan der. Jeg skal lige have den dobbeltklæbende tape af og monteret på bunden af farvelæserne. Og så skal vi have farvelæserne koblet op til en modtager. Der har jeg sådan et spektrumsæt her. Et ældre, men stadig rigtig fint spektrumsæt, som jeg regner med at bruge. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan... Ja, vi prøver egentlig bare at montere dem stille og roligt i de her regulatorer. Så op med dig og ned med dig der, og det samme over den anden side, for de her to, det er sådan et par hobbyway regulator, quick run, det er faktisk nogle ret fine regulatorer. Sådan der, så sidder der et par regulatorer dernede, skal I bare se. Yes, sir, og så skal vi have lavet nogle stik på, og det klarer vi lige lynhurtigt. Jeg sidder også på on-off-kontakterne, dem skal vi faktisk lige have smidt et eller andet sted.
Dem tager jeg lige og smider, hvor der er plads. Simon skriver, hvad for en båd er det? Det ved jeg faktisk ikke, Simon. Det er en båd, det er Claus' båd. Claus har indleveret den herinde, fordi han godt kunne tænke sig på den lavet, og det gør vi så. Men det er en båd, som har stået stille i virkelig, virkelig lang tid. Jeg tror, det er en gammel Kyosho-båd. Der sad i hvert fald noget gammel Kyosho-elektronik i den. Men det er en båd fra jeg tror, før jeg begyndte at rode med fjernstyret grad. Han har i hvert fald mange år på banen. Så det er en eller anden gammel modelbåd. Og den er vi så ved at renovere. Den får lige et par gode, hurtige motorer i, sådan at... der skulle gerne kunne komme noget nyt liv i den, og komme ud og sejle igen. Så i med et par on-off-kontakter her, sådan der. Og fordi at vi skal have to regulatorer i en modtager, så skal vi lige have sådan en Y-splitter i. Men det er jo det med regulatorer, at de føder også modtageren med strøm. Så når du har de tre ledninger her på regulatoren, så har du sort, rød og hvid. Sort er minus, rød er plus, og hvid er signal. Og det går ikke at køre to plusser ned i modtageren, så risikerer man simpelthen at brænde den ene regulator af. Så det, der er meget vigtigt, det er, at man klipper den ene af de røde ledninger. Det her det er et Y-kabel, som ryger i de to regulatorer, sådan de kan komme ned i samme kanal på modtageren, eller samme stik på modtageren. Sådan at når man giver gas på den ene, så giver man også gas på den anden. Så skal de have hugget op sådan der. Men fordi at vi nu har minus for den ene, og minus for den anden, og plus for den ene, og plus for den anden, og signal for den ene, og signal for den anden, så kan vi altså risikere, at der går ged i det. Hvis vi klipper plusledningen, sådan der, klipper plusledningen over her på Y-kablet, til den ene regulator kun, så får modtageren og servo kun strøm for den ene regulator, og ikke den anden, og så risikerer man ikke, at det brænder af. Så man kan simpelthen sige, at jeg har lige klippet plusledningen på Y-kablet her for den ene regulator, og så burde det faktisk spille. Og så tror jeg lige, at jeg lodder et par D-stik på. Kan jeg vide, om jeg har fået nogle af dem med herind? Nej, det har jeg ikke. Nå, så må vi lige prøve at se, om vi kan få det til at spille uden. Ej, det er heller ikke de rigtige stik her på motoren. Ej, det tager vi altså lige et stille og roligt tempo næste gang, tror jeg. Det må også være det for i dag. Klokken er 5, så det er tid til at gå på weekend. Så på næste fredag, så må vi lige få ordnet gearingen hernede. Vi skal have hugget noget servo. Vi kan lige skrue servohornet på, så det er hugget op. Vi skal have lavet nogle stik på. Så skal vi på en eller anden måde have det her afprøvet. Jeg ved ikke lige, hvordan det kommer til at foregå, men håber da, at det er noget, der kan lykkes. Servohornet skal vi lige have skruet på. Ja, det kan vi faktisk ingen gang, fordi vi ikke kan få liv i serveren, så vi er egentlig ret meget strandet for i dag, og det er også fint nok. Så går vi på weekend nu, det er hyggeligt, og så på næste fredag, så skulle vi gerne få båden gjort færdig. Jeg er ikke helt sikker på, at vi kan komme ud på det teste på fredag, men så må jeg lige smide en video op i weekenden. Nå, lad os ønske hinanden en god weekend, det tror jeg efterhånden med, hvad det er. Der er nogen, der lige har nogle sidste spørgsmål med, som skal ind. Er det en god idé at købe et lige på 1500 til en Tromtok, skriver Simon? Ja, det er faktisk, altså det kræver lige lidt mere fideleri for at få plads til det nede i trokken. Libo'et er lidt større end det originale, så man skal lige sørge for at finde, man skal lige lægge det forsigtigt ned i. Det er lidt større, så man skal lige sådan lige finde en god plads, og så få den til at ligge. Så det kan man egentlig godt, men man skal stadig passe på, hvis man kører 1500 mAh af, så kan man altså risikere at brænde motoren varm, så man skal lige hen og holde en hånd på det nogle gange. Jeg spørger, jeg ser, når de er vandkølet. Nej, det er de ikke. De burde de faktisk være. Men jeg tror, jeg gør det, at jeg må sætte en blæser på, som kan trække noget luft ind eller lignende. Eller så må man sejle kort tid ad gangen, og så lige holde øje med temperaturen på regulatorerne. De burde være vandkølet, men jeg har ikke nogen. Så vi må nøjes med det her. Jamen det tror jeg efterhånden var ved at være det. Men kan I have en rigtig god weekend derude, drenge, og så får vi lige den her skruet helt færdig igen på næste fredag. Kan I hygge jer?